Problematikken, når vi har et hus med kælder af ældre dato, det er, at husene ikke er isoleret nede under jorden eller ved kælderne her. Så når der kommer vand til at stå, eller hvis du har en terrasse, en have, der hælder ind mod huset, så vil der have vandet til at stå nede i jorden langs fundamentet. I det her tilfælde er det særlig vigtigt, når man har en trædør og en indgang til kælderen, at hældningen fra døren trækker over mod afløbet. Og her kan man så placere bolden og se, hvad bolden gør. I det her tilfælde er der ingen problem. Bolden triller let og hurtigt hen til kloakken. Nu når vi er i kælderen og er i vaskerummet, et rum, hvor der er meget fugt, kondens, bliver skiftende mellem koldt og varmt luft, så det er altid godt at lige en gang imellem kigge på sin vægge, om der er nogen skjold. I det her tilfælde er hele væggen jo faktisk flot og nymalet, og det er jo altid et godt tegn. Men når vi kigger lidt mere efter i sømmene, så kan vi faktisk se hernede ved gulvhøjde, det er en lille fugtskade, der er kommet her. Så en god ting, det er, at man får stillet en affugter op. Så kan man have den stående til at tage fugten i rummet og til at standse fugtskaderne.